Goddag og velkommen til Omnifys' første videoblog i 2011. Som I kan se, sædvanligvis så er vi ude at gå, men vanen utro, så er det ikke udenfor. Jeg befinder mig lige nu i vores midlertidige undervisningslokaler. Omnifys har fået nyt kontor. Vi flytter ud til Poppelstykket 8, ligger oven på Fitness World Ny Ellebjerg. Lige nu går vi godt nok og venter på, at håndværkerne bliver færdige, så vi er lige placeret her midlertidigt. Jeg er lige blevet færdig med noget undervisning i dag. Det var en rigtig god undervisning. Og jeg tænker, at jeg lige vil lave en hurtig videoblog, for lige at fortælle, hvad der skal ske her i 2011. Det primære, jeg godt vil snakke om i dag, det er, hvordan jeg gerne vil bruge bloggen fremover. Jeg vil egentlig gerne bruge bloggen til at give lidt tilbage. Så fremover så vil jeg gennemgå nogle specifikke fysioterapeutiske emner. Det kan være spørgsmål, som jeg møder i terapien eller i undervisningen og sådan noget. Så vil jeg ligesom prøve at give nogle af de svar, som jeg giver i løbet af hverdagen til jer. Og så fremover så vil jeg også være i stand til at, I som brugerne, I kan stille spørgsmål. Så I kan bare poste kommentarer på Facebook eller på YouTube. Og så kan jeg næste gang jeg laver en videoblog, ligesom tage det op som emne og svare. Så hvis jeg har en eller anden specifik skade, eller et eller andet sted, I har ondt, eller sådan noget, jeg har brug for noget afklaring eller noget viden, eller brug for nogle træningsidéer og sådan noget, så bare poste det, så skal jeg nok sørge for at det taget op. Og egentlig så er der ikke så meget at sige. Hold øje med den her blog, abonner, husk at trykke på abonner-knappen, og så skal jeg nok sørge for, at I får en masse viden her i 2011. Så indtil da, så have en fortsat god dag, og vi snakkes ved.